Jeg havde håbet, sneen blev liggende. Jeg ville være taget på Kælkebakken med min yngste søn. Kælkebakken ligger 100 meter fra min mors rækkehus. Mit barndomshjem. Faktisk er den vist nok resultatet af dette byggeri, da den overskydende jord fra gravearbejdet skulle deponeres et sted. Når jeg kommer forbi i dag, forekommer den mig mærkeligt tæt på. Som barn lå den nærmest en dagsrejse væk. Men måske turen derhen føltes lang, fordi man vidste, at morskaben ventede forud. Vejen hjem var lige så lang, hvis ikke længere, efter at kulden havde bidt sig fast og sat sine røde mærker på den lille barnekrop. Kælkebakken består af 2 høje og et utal af bakker, så der er noget for enhver smag og alder. Babybakken til de første sneoplevelser. Suset, kort, men med fart på. Den lange, som ikke er så stejl, til gengæld tager turen lidt tid. Knogleknuseren. En stejl og knoldet bakke med en samling sten for enden. En kælketur for kommende udøvere af ekstremsport. Altid blev der refereret til den som Kælkebakken. Også om efteråret, når vi fløj med drager. Eller ved midsommer, når der blev tændt Sankt Hansbål mellem de 2 høje, og folk kom fra nær og fjern. Det var også en Sankt Hans aften på Kælkebakken, min første forelskelse lagde mærke til mig, da han skubbede mig ned ad bakken, og jeg var lykkelig, fordi han nu vidste, at jeg eksisterede. Når man stod på den største høj, kunne man se til verdens ende. Man kunne i hvert fald se mastodonten Herlev Hospital 20 km væk, som på grund af afstanden mest af alt lignede et matadorhotel. Et spil, jeg yndede at spille de regnvejrsdage, der ikke lokkede med udendørs leg. Dengang vidste jeg selvfølgelig ikke, at det skulle være der, jeg fødte min yngste søn. Næste gang der kommer sne, skal vi en tur på Kælkebakken. Vi starter med Babybakken.